Hvad siger YouTube? Velkommen til. I dag der laver vi en lidt anderledes video. Det er ikke en vlog, men som I kan se her så på titlen, så har jeg sgu fået en salon. Ja, det er fucking rigtigt. Jeg har sgu fået en salon. Jeg er blevet barber, jeg klipper hår. Jeg lægger de varmeste fades på folket her i Slagelse på mine kammerater. Så det jeg skal til at vise nu, det er min nye salon. Jeg har været i gang med at bygge på den i et godt stykke tid nu. Vi har haft åbent i cirka 3-4 måneder. Og jeg synes selv, den er blevet fucking fed. Ligeså vel som den salon, så er der også blevet sådan lidt en man cave. Så det skal jeg glæde jer til at se. Det er blevet fucking fedt. Hvis I har lyst til at bestille en tid hos mig, så nede i beskrivelsen, der er link til min Instagram, til min salon Instagram, så den kan I skrive til, og så kan I DM mig, hvis at, I har lyst til lige at skal have en frisk fade, fordi at, så klarer vi det. Men kom med og lad mig vise salonen. Så velkommen til min salon. Så vloggen, det her det er sgu en lille bar, som jeg også har fået bygget. Det var en af de nyeste ting her i salonen, jeg har fået bygget. Som I kan se, så er der blevet pyntet rigtig godt op med en masse FCK-klistermærker. Vi er nødt til at støtte klubben jo. Så det er blevet rigtig fint. Den er slet ikke færdig. Vi har lige et alternativ bordplade her. Der skal laves en større bordplade her. Og så skal der en masse barstol op her. Og så skal der sådan en lille hylde op her, så man kan stå og lave noget alkohol. Og lige få lavet nogle drinks til når mine kammerater er nede, og vi sidder og bygger og noget. Vi har fået en fin hylde op her, og der ligger en masse alkohol og nogle ølglas. Jeg har fået min far fra alt muligt andet, så det er super lækkert. Så har vi selvfølgelig lige nogle flag op for lige at pynte lidt på det. Så jeg synes selv, det er blevet super fedt hernede. Der har vi en masse kolde drikkevarer, kolde bajer og en masse andet fis. Så jeg synes selv, at min bar her, selvom den er ikke helt færdigbygget, så er den blevet super fed. Hvis vi ruller herinde, så har vi mit fjernsyn. Skud til farfar igen, har jeg også fået. Og så kommer vi herover til One of the Magic Habits. Altså, det her folk, der kommer til at se fresh ud. Det er min lille salon her, min lille station, hvor jeg står og klipper folk. Planen er faktisk, at jeg har det spejl her, så det skal hænges op her. Og så skal vi have en stor sørestol her. Og så skal jeg stå her og klippe, fordi den her barstol her, den sidder man ikke særlig godt i. Der er ikke så meget plads og sådan noget for mig at gå rundt på. Men det er som det er lige nu. Og det er også mere end fint. Her der har vi mine maskiner og shaper og en masse andet grejer. Og en masse andet grejer hernede. Ikke super vigtigt, men selvfølgelig mit frisørsted, mit klippested. Og herinde, der har vi venteværelse. Det her, hvor folk sidder og venter på, at de kan blive klippet. Folk kan have mad med noget hygge. Man kan spille kort, hvis det er man med. Nogle gange har jeg også taget kammerater med, så har vi så spillet poker. Det er også super hyggeligt. Men det er venteværelse, det her. Det er en vild sofa, jeg fandt i genbrug, når gammelt sofabord, som jeg havde liggende nede i kælderen. Så alt i alt, så er det her min salon, og jeg synes selv, den er blevet super fed. Pyntet godt op med en masse vimpler og flag og helsefører, og jeg ved ikke hvad. Og jeg synes, det er blevet super fedt. Ikke nok med, at det er her, at jeg arbejder og tjener mine penge, så er det også her, at jeg bygger med min kammerat og har fået lidt et ekstra værelse, eller hvad man kan sige. Det er blevet super fedt, og jeg skal glæde jer til en masse content herfra. Både for weekender, hvor vi skal på druk, men også bare for chill dage, så langt, hvor vi står og klipper et par hoveder og hygger med min kammerat og sådan noget. Det skal jeg glæde jer super meget til. Glem ikke at smide et kæmpe stort like og subscribe for at se mere her på kanalen. Gå ned i beskrivelsen og find min salon Instagram og skriv til mig, hvis at I lige skal friskes op. Så klarer vi, at vi skal få en 100 mand. Og ellers så ses vi bare til en anden gang. Hej.